Altså hun skal tro på, at du elsker hende mere end noget som helst andet i hele verden. Prøv at høre, kvinder skal have kærlighedserklæringer. Yes. Kvinder skal smires. Ja. Kan jeg købe næste chokolade? Er det nu kæft, altså det er jo meget større. Du skal op og aflevere en pearl necklace. Simpelthen. Ja. Vi er derhen af. Vi er oppe på en pearl necklace nu. Okay, altså sådan noget dyrt fra Tiffany's? Nej. Det er ikke lige det. Der har du ikke helt forstået det, Frank. Perlekæden i sin grundform, den er meget enkel. Det er, at man kommer på kærestens hals. Det er ligesom det. Så når hun ligger og sover, så går du hen, og så kommer du på halsen af hende, og så vågner hun, og så siger du, jeg elsker dig, jeg kunne simpelthen ikke lade være. Så onanerer ud over dem? Ja. Okay. Skulle det være flot? Ja, det er flot. Det er en gestus. Hun sover. Du kommer på hende og sprøjter ud på bryst og hals. Og det er en pearl necklace. Og det vil hun tage som en kompliment, som et udtryk for kærlighed. Men hvor vækker man hende så bagefter og siger, skat, nu har jeg ned på dig? Eller hvad? Det ved jeg ikke. Du må sgu lære formulere dig lidt mere charmerende, Frank. Det går ikke, det der. Det kan godt være, at jeg starter med at købe en almindelig perlekæde først. Men tak for rådet i hvert fald. Altså, jeg tror ikke, du skal